Godmorgen. Og vi kan skal starte den her video med at sige, at hvis I har et spørgsmål, som vi ikke besvarer i den her video, og som heller ikke besvarer Gerne. den video, Vældig som gerne. vi besvarede sidste gang, så kan I bare lægge en kommentar med spørgsmålet. Tada. Yes. Og vi er klar til at stille spørgsmål. Nej. Ja. Jo ja. Vi er Nej, klar vi er til at ikke klar til besvare. spørgsmål. Vi står faktisk lige i et lille bitte hus, vi lige har lånt inde på Hobbiternes server. Det var stjålet det. Nej, jeg fandt det. Første spørgsmål, det lyder, er du grøn i virkeligheden, Ben? Ja. Ja, Helt klart. det kommer an på, om jeg mener grøn er misundelse, for det er jeg ikke. Men jeg er rigtig, men min hudfarve er grøn, ja. Så er der, det er ikke et spørgsmål, så sådan, der er en, der skriver, jeg har set Ben, tror jeg, Daniel. Altså Daniel har skrevet. Det håber jeg ikke. hvilken mobil har I, eller har I en tablet, skorstræk iPad? Jeg har en LG-mobil, en virkelig gammel en, jeg har fået min bror, fordi jeg smadrede min egen. Virkelig gammel en, du skal ikke sige noget, jeg har en Nokia. Hvad har en klods? Jeg har en tryk, en man kan smadre og musling med. Sådan en gammel Nokia med tasteknapper. Den kan klappe sammen. Det er bare en helt normal klods. Med knapper. Der er ingen touch eller noget. Knapmobil. Til gengæld kan Okay, smadre alt. Sispen. Hvilken mælk kan I bedst lide? Jeg kan ikke lide mælk. Ja. Det er derfor vi er bedste venner. Ingen af os kan lide fordi mælk. Vi er så fordi vi ikke kan lide mælk. Nej. Vi kan ikke lide mælk. Tærte eller kage? Kage. Ingen af dine. Jeg ellers kunne sige. Men hvis du ville vælge, så ville det nok kage. Er det bare mig, eller optager I næsten altid en ørken? Kigger lige baby. Det ved jeg sgu ikke. Det vil vi ikke besvare. Det synes jeg ikke, vi er i nok. Det kan vi ikke svare på. Nej, det kan vi ikke svare på. Ben, hvorfor køber du så sindssygt mange spil over Steam, sådan cirka hele tiden? Altså, jeg forklarer det hurtigt. De fleste piger har det med at købe sko og så videre konstant. Jeg har det på samme måde med Steam-spil. Ja, ja. Okay. Ben, kan du bedst lide kage eller cake? Cake. Total dørface, det skulle da det samme, bare på dansk og engelsk. Nej, det cake lyder meget bedre. Hold kæft. Hvis Sophie er bedste ven med dig, Ben, kender du så cool pizza i virkeligheden? Nej. Du ville undre mig, hvis I gjorde. Du ville også undre mig. Er dig og Sophie kærester? Ja. Nej, jeg kærester med Jon. Min dejlige skat. Det er det klassiske spørgsmål, hvornår lærer folk at forstå det? Altså, der står også, altså vi siger tydeligt, at vi er bedste venner. Bedste venner på eventyr. Er I kærester? Totalt meget, ja. Så er vi kærester altså, på eventyr. Forstå. Det kan ikke være sværere end at forstå, at mig og Ben er bedste venner, og vi har været det i godt og vel 2-3 år snart. Ben, vi har faktisk været bedste venner her i december i 3 år. Så er det for lang tid. Farvel. Ja. Nej, der er to. Nej, er det? Jeg er to. 2 år på i december. Er I blevet partner med YouTube? Nej, vi er blevet partner med igen. Som ikke betaler os der ordentligt. Jo, de også betaler, de skulle da ordentligt. Så nogen. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad vi skal have penge. Jeg ved det ikke. Jeg gider ikke sidde og regne på det. Heller ikke. Hvorfor vi ikke sige Skype... syge... Hvorfor vi ikke sige Skype, Steam og alt sådan noget der? Det gør jeg da også. Det er kun Surfy, der ikke ved. Og jeg kan hurtigt forklare det igen. Fordi min Skype, den bruger jeg til alle mine 9 og 11 venner, dem fra min klasse, dem fra min parallelklasse, min familie og sådan noget, det gider jeg sgu da ikke have en med. Altså, der var også en fanboy, der havde min Skype her i dag, og så skrev jeg også, at jeg gad ikke have, at man havde min Skype, fordi jeg bruger den kun til at snakke med folk, jeg snakker med. That is correct. Og min Facebook, det er jo også min private, altså hvis folk de begynder at linke min Facebook rundt, så kan jeg da hurtigt love jer for, at I bliver anmeldt for at krænke mit personlige liv. For jeg gider ikke sådan noget pis. Hvad er det bedste? Nej, mig det er ikke svært at skrive Ben Tore på diverse steder, hvis I vil finde mig. Ben Tore live på Skype, og så er det bare Ben Tore, så står jeg i bug af en eller anden mærkelig streg, så Ben Tore på Steam. Så er den orden. Ah. Hvordan sender man privat beskeder på YouTube? Skal vi lave en tutorial til dig, eller hvad det er? Så er det ret svært. Det ville ikke være mærkeligt at lave en tutorial til. Det ville være pænt underligt. Vi gør det sikkert på et tidspunkt. Det ville være klassisk. Jeg gør det, når jeg keder mig. Sophie, har du en tjener, en servitrice? Nej. Hvorfor skulle jeg have en? Du har cool pizza. Han er ikke min tjener.
Ja. Ben, skal vi lave en cookiespisningskonkurrence? Ja. Du sender bare din adresse. Tak, Vi. Så for hvorfor du er en sprogspærre, så det kan jeg hurtigt forklare. Det er fordi, det er noget psykisk agtigt noget, okay? Som Sofie, som for mange, mange år siden, der var Sofie en lille kat, der kun kunne der sige var miau, miau. Og så blev hun til et menneske, så derfor har hun stadig ikke rigtig lært at tale. Hvem har lavet jeres awesome minibanner? Var det ikke Palle, der lavede den her? Nej, ikke det vi har nu. Var det jeg ikke ved det? Ikke, nej. Jeg kan ikke huske det. Det er en awesome person, der har lavet vores awesome minibanner. Så for hvem kan du bedst lide, Ben eller Dalle? Hvem Dalle? Dalle hvad? Altså, frem for alle, så vil jeg altid Dalle, vælge min bedste ven. Jamen, jeg vil altid vælge min bedste ven, fordi min bedste ven, det er min bedste ven. Ham er jeg så glad for. Yay! Det er godt, bror. Okay. Jeg kender dig, Ben. Mwahaha, Meller. Åh, nej. Gammel klassekammerat. Flyt. Stalker! Mm. Sofie, har du set Ben? P.S. Ben, det er Niklas. A.K.A. et eller andet. Det er den samme. Har du det? Hvad? Har du det? Jeg har set dig, jeg har set billeder af dig. Men nej, vi har ikke været sammen i virkeligheden endnu. Det er fordi Sofie ikke har nogen penge. Han har købt. Mathilde Kakao vs. Kokyo. Hilsen Ghost. Hej Ghost! Mathilde. Ja, med Mathilde. Helt sikkert. Langt spørgsmål. Kan det ikke til tider være irriterende, at alle danske laver Minecraft-videoer? Selvfølgelig laver I også andre spil, men mest Minecraft. Og det virker også, som om det er den eneste måde frem nu til dag til at på YouTube som dansk let's player, desværre. Jeg vil lige påpege, at det er temmelig sjældent mig og Ben, vi for tiden laver Minecraft, det fordi synes vi jeg har også. Ikke nogen idéer. Vi har ikke så mange idéer. Det, om vi det skal skulle begynde bare at lave noget mere bedste venner på eventyr eller sådan noget. Det skal vi ind og lave videre på et tidspunkt, når vi får tid. Vi skal ind og lave noget mere af det. Når vi får tid. Så bare rulle, der kommer meget mere Minecraft. Og vi vil også rigtig gerne lave mere Call of Duty, men så har jeg en lort computer. Jeg har en lort computer, undskyld jeg siger det. Jeg er ikke ligesom Gex, så har en computer til... Til mange penge. Mange penge. Der er en herinde. Wait a second. What? Skrid! Farvel. Jeffy! Hey, det kender jeg ikke ham der, Milano. Den admin. Jo. Jeg tæver ham. Du må ikke slå admin! Ah, han har et diamantsvær, han har et diamantsvær. Han har et diamantsvær. det var ikke planen, det her. Det, vi havde ikke lige opdaget, at det er fordi vi er inde på Hobbiternes jo, så det var en offentlig server. Okay. Cookies. For helvede. Vi fortsætter. Vi fortsætter med cookies. Han er her ikke. Ja, vi ved det ikke. Er irriterende, at alle danske YouTubere laver Minecraft. Det ved jeg sgu ikke helt. Altså, det må man jo selv om. Har du haft hvilke cookies der? Jeg kan ikke se ham på kameraet, så ja, okay. Blev det cookies? Blev det cookies. Hvorfor kan man ikke finde nogen videoer med Christian eller Gis? Skal vi tage den lange forklaring, selvom jeg har skrevet den på Facebook? Okay, vi kan bare lige hurtigt sige det. Det er fordi, at Christian og Gis, de er ikke længere på kanalen. Og det er Emil for den sags skyld heller ikke. Emil har heller ikke. Men der er stadig nogle videoer bare lige med ham. For det, at du... Ja. Men grunden til, at der er fjernet så mange gamle videoer, er fordi, at folk de blev ved med at spørge til, hvornår der blev uploadet noget mere og mere. Hvornår kommer Christian og Gis? Hvornår kommer Christian og Gis? Så, altså, det er ikke fair, at de skal gå og tro, at de bliver ved med at lave videoer over hos os. Kort sagt, vi vil ikke have subscribers på noget, andre har lavet. Hvorfor skal er det ikke kort sagt, er det ikke at snyde folk, hvis de ser en video og ser en person, de godt kan lide, og så de subscriber på grund af ham? Og så finder de så ud af, at personen ikke er der mere, men så de subscriber til noget, til nogen, de ikke sådan rigtig gider at se på. Præcis. Og mig så vil vi kun have subscribers, der sådan... Vil have noget der ser med. Det videoer. Hold op med leg med lyset deroppe, altså. My fucking god. Okay. Også mest fordi, at man kunne også bare, de kunne også bare have taget videoerne med sig jo. Det vil vi ikke have skylden for, at de ikke har valgt at rykke videoerne med. Har Ben en kæreste? Nej.
Er du sikker? Helt sikker. Kommer helt ned fra hjertet, det er ærligt. Nej. Ding ding. Det ved jeg sgu ikke helt om et spørgsmål. Så smager svar, mand. Dong dong. Du kan ikke... Sørg for, du skal ikke sidde og skrive, når vi filmer. Jeg skrev, at han skulle tænde lysene igen. Hvem er jeres kæreste? Min kæreste er Jon, skråstrej cool pizza over for mig, lille creeper. Ben, han har ikke nogen. Så er han kvøg. Græder. Sofie, kender din kæreste Ben? Altså, de ved, hvem hinanden er. Det ved jeg ikke, om tæller, men de har aldrig rigtig mødt hinanden. Det er det sgu af. Monster Energy Grøn er bedst. Okay. Det er sikkert godt. Hvem er hende den dejlige datter, du har, Sofie? Jamen, det er Panda. Det er sgu et meget godt spørgsmål. Det var sgu syre, de vil. Hvis ikke det rigtig kommer fra Panda selv. Shhh, detalje. Sofie, kommer du snart til KBH igen? Det gør jeg faktisk i sommerferien. På hvad? Ja, det er nemlig sikker. Til KBH. Nå, du skal ikke til KBH. Nå, ja, jeg skal sgu. Sofie, bor du sammen med kaptajn? Ja, jeg skal også besøge. Men jeg bor sammen med Jon. Ah! Jo, de lever sammen, har 5 børn og er lige fyldt 65 begge to. Oh ja. Ej, jeg bor ikke sammen med Jon. Sofie Monster med vodka eller uden vodka? Hvad kan du bedst lide? Begge dele. Jeg vil ikke vælge noget frem for hinanden. Der ligger stadig cookies foran mig. Gør der? Hold! Special effects. I kunne jo bruge Technic Pack fra personen, der bad jer om Mod Let's Play. Det er sandt, det kunne vi. Men det kræver en Technic server. Jeg ved ikke, hvad det er. Og det er jeg personligt for dårligt at installere. hvad med at spille Terraria? Jeg har det. Sofie har det ikke. Tror jeg. Jeg har det ikke, og jeg gider ikke til at købe flere spil. Jeg har ikke kort penge sagt, til Sofie det. Kort sagt, Sofie er mangler penge. Hvad er det? I kan spille Black Ops Zombie, det ville være funny. Sophie, det kræver, at jeg også havde Black Ops. Sofie, jeg har dig på Skype. Okay. Altså, det er fint nok, hvis folk har mig på Skype, fordi så er der en grund til, at de har mig på Skype. Men jeg sletter også dagligt 4-5 personer, fordi at jeg gennemgår altid min liste om, hvem jeg snakker med. Og hvis det er en eller anden, der altid... Altså, hvis folk har min Skype, og de inviterer mig ind i en samtale med... Oops. Det der, hvor folk laver sådan en samtale, så inviterer vi alle dem der, vi har online på, dem inviterer ind i samtale. Mennesker. Så blokerer jeg. Jeg vil smide 100 ind i sammen. Over 100 ind, så det var sødt. Spam. Så der, bor I på Sjælland eller på Jylland? Og så skråstrej, hvor bor I? Sofie er sønderjyde, og jeg er nordjyde. Ej. Jeg er fra Fyn. Jeg er inden for Odense. Dumme med Fyn. Jeg er fra Odense. Siger han for djævlehynt. Jeg er en djævel. Jeg har set cool pizza i en server. Ja, det er sgu også meget svært at finde ham et eller andet sted. Ops! Jeg går mit vej. Du kan ikke bare flygte. Det kan jeg da. Ej, jeg kommer nu. Jeg kan til at trykke for landet. Da. Sådan er jeg. Jeg kan til at klikke på et eller andet. Hvem er mest awesome i verden? Svaret er mig. Så er svaret det ved vi dig. Ikke. Okay, hej, dig. Jeg vil gerne se jer blive banker fra en random server. Okay, du kommer bare herind, altså på Hobbitternes. Så skal vi da nok se, hvem der får mest til. Skal jeg have bank? Hvem kan ud af min krop? Surfie, ben. Det Minecraft skal jeg faktisk lave nu. Det var fedt. Helt vildt fedt. Siger vi, kender I fede plugins til en server? Bounty bet. Det gør også, at du kan hoppe rigtig højt i sengen. Det var fucking awesome. Det havde vi på vores gamle kaninserver. Så hver gang du var på en seng, så sagde det bum, bum, bum. Og det blev kun højere og højere. kender I hinanden i virkeligheden? Nej, ikke endnu. Jeg ved nok rimelig meget om hinanden, tror jeg. Vi ved nok til, at hvis vi mødte hinanden i virkeligheden, vil vi ikke have noget at snakke om overhovedet. Det er
Der er du Fordi bliver vi vil ikke poppet. have... Så går du ind i mig, din. Sådan der. Så er vi enige. Jeg vil have den her side, den er meget sej. Ja, okay. Ben, vi går i klasse sammen. Ja, Ben, det gør I. Yes. Ved du, hvem jeg det er, der har skrevet det? Om det? Jeg tror, det er en, der hedder Mark. YouTube-kanalen hedder i hvert fald Jeg tror ikke, det hedder Mark. Don't know. Okay, her kommer et meget nemt spørgsmål. Ben, hver gang, at jeg bliver hver gang jeg går ind på jeres server, så står der kick by admin. Det er altså det træls. Det synes jeg også, det er. Nu skal vi hurtigt forklare det. Nu skal vi hurtigt forklare det, fordi ja, det er træls. Men faktum, det ligger faktisk meget i, at serveren ikke engang er oppe. Er den ikke op? Også der, da jeg lavede den. Nej, den er ikke oppe. Den er ikke, Hvorfor den er ikke du åben. Søgeren? Vi mangler ikke. En bandit. For dig, der lukkede mit bed. Men også der, da jeg lavede den der trailer til Hobbiternes server, så er der også mange, der siger, ej, den er whitelistet, og ej, en dum GiboCraft server, ja, yeah, GiboCraft server. Nej! Den trailer, jeg lavede, der står også tydeligt i beskrivelse og i videoen. Det her, det er Hobbiternes. Vores server er ikke åben. Så derfor skal I ikke gå hen på den gamle IP og tænke, ja, yeah, serveren er åben. For det er den altså Plus, ikke. Plus, vi har faktisk fået en ny IP til den. Plus også det. Så det går fuldkommen lige meget, om I går ind på serveren, fordi I kan ikke, og det er ikke den rigtige IP. Og hvis jeg finder den nye IP, så beder jeg bare Fragnet om en ny IP. Og så får jeg Præcis. Den. Okay. Spil lidt Left 4 Dead. Så er I Left 4 Dead 2, så er I seje. Det kan godt være. Jeg ved ikke, om Surfy vil. Jeg ved, om det går ind på, min computer gider at trække det igen. Vores store prop. Vi skal skaffe en computer til Surfy. Ja, godt. Oh ja. Yeah. Så er der en, der skriver, Ben, det er jo også mit ønske. Jeg tror, det er fra det sidste spørgsmål, hvor du svarede på, hvad dit største ønske var. At spise verdens største cookie. Så er der en, der har skrevet, jeg ringer kun nogle gange. Men det er fuldkommen lige meget, om folk de ringer nogle gange, om de ringer en gang om måneden eller noget. Hvis folk kommer i Skype, så skal de slet ikke ringe, medmindre jeg siger, at jeg vil snakke med personen. Jeg hader at blive random ringet op, hvis jeg sidder midt. Okay, jeg var faktisk med i en film på et tidspunkt, ikke også? Og så ringede nogen fra min... så blev jeg inviteret i en samtale med nogen fra min klasse. Mega random. Jeg blev skidesur. Men jeg vil ikke... Det er lige meget, hvem der ringer mig op. Jeg bliver skidesur, hvis folk random ringer mig op. Jeg lever med. Ben ringer. Tag den. Wait, ja. Lægger på igen. Hej, hvad hedder du på Skype, Sofie eller Ben? Ben, den svarede du på i samtalen, ben fordi du er den eneste. Ben, det er vores kontaktperson. Ja, jeg er kontaktpersonen. Hvis folk vil have fat på, så Ben, I skal have fat på, men ikke mig. Men må gerne lade være med at spamme ringe mig. Kræft den besked, jeg lover at læse dem alle sammen. Bare lade være med at spamme ringe. Men det er så ondt, at se alt det ringt op. Og jeg synes også... Jeg synes også, det er rigtig flot, fordi folk er blevet bedre til, hvis de skriver en besked til mig og Ben på YouTube, at de skriver til Sofie og til Ben. Det er folk blevet rigtig gode til, fordi så sidder vi ikke og læser hinandens beskeder. Det er rigtigt. Også bare, hvis folk de beder os nogle gange om shoutout. Vi kan lige så godt få den hurtigt lagt. Hvis folk beder om shoutout, jeg siger nej. Hvad siger du, Ben? Vil du give random folk shoutout? Det kommer an på, hvor mange millioner de ligger på bordet. Hvis jeg kan give Sophie en ny computer, så hun kan spille ordentligt at spille, faktisk, så se jo. så kan vi godt begynde at tale lidt om det. Men kort sagt, nej. Ikke normalt. Altså, jeg giver kun shoutout til den, jeg synes, der laver noget godt, og mine venner. Så det er lige meget, om der er en kanal med 5 subscribers, som laver total nederen videoer, så giver jeg ikke et shoutout. Hvis jeg ikke synes, personen gør det godt. Eller jeg ved, hvem er personen, eller... Ved du... Synes det er... Ja, præcis! Hvis jeg hverken kender personen, eller synes, det personen laver godt. I det hele taget, så er der rigtig mange små kanaler, som måske har 5 subscribers, der går hen til alle de der store der. Jamen, så går vi hen til Geeks, så går vi hen til GiboCraft, så går vi hen til Rødgrød med Fløde, så går vi over til Brian og Linde, fordi de har mange subscribers. Så giver de også mange subscribers, nemlig. Nej, sådan skal det ikke være. Man skal selv optjene sine subs. Ved at give et shoutout, så påpeger vi jo bare, der er den her kanal. Vi ved ikke, om folk har hørt om den før, men den er faktisk ret sød. Men hvis I vil have et shoutout, så kender jeg en rigtig sød pige, der altid giver shoutout. Hun hedder Sofie med vingerne. Altså, I skal bare sende besked, så får I shoutout med det om. Hun har de 200 subscribers. Lad være med at blive lov på. Hun er i USA.
Hun er i USA heller lige nu. Hun er i USA, så det er fuldkommen netop dårligt, det, hvis vi begynder at skrive til. Hun er i USA. De der to, bare sådan 200 beskeder. Vil du ikke give mig en shout? Hold nu kæft. Hvor vil du indvendig? Nå, jeg skal til. Nå, men det var vist det for nu. Var det det? Er der ikke nogen... Begynd den der fucking video på YouTube. Spørgsmål. Der er ikke flere spørgsmål for i dag. Hvad er du blevet spurgt om igennem tiden? Et spørgsmål, du tit bliver spurgt om. Jeg har et. Er Sofie en pige? Om jeg er en pige? Er Sofie en pige? Ej, se. Hvorfor skulle jeg dog være en pige? Jeg hedder jo Sofie. Det er der ikke nogen logik i. Jo, hvis I nu prøvede for guds skyld at se nogle af de videoer, hvor jeg bruger webcam, så ville I sgu da finde ud af, om jeg var en pige. Folk, der går random ind på en video, er Sofie en pige, det er bare folk, der... Altså... Nej. Kig videoerne igennem, men I stiller dumme spørgsmål, okay? Har du ingen manier, men I røgler lige kage ud af ørerne på mig? Imens du står på et bord, det er bare klam. Husk nu, ikke af min ryg. Sofie... Hvad skal de gøre, hvis de har et spørgsmål? Lad være med at slå mig. Så skal I smide spørgsmålet ned i boksen. Jeg skal fandme give dig i boksen. Vi tager dig i. Du kan ikke dræbe en ærmel. Jo, jeg kan... Au! Jeg kan dræbe lige, hvem jeg vil. Åh, lad mig være. Jeg vil have dit der, hold i væggen. Hvem er det der derude? Jeg slår ham med en hoe. Så kan jeg bare lære det, Lasse. Dø. Jeg kan ikke... Au! Don't, jeg dør, nej, lad være, please, Sofie. Nå, men vi ses til næste spørg, ja, og næste video. Læg spørgsmål ned i kommentaren. Au, jeg slukker. Go, godmorgen.